Så, en af vores vintage computer her i Flight Simulatoren. For at gøre det så kompakt som muligt, så har vi lige taget en vinkel og lige skal have ned i stykker. Det kan lige gøre, at så fylder den ikke så meget. Men den her, den skal have en ny operation her i simulatoren, så jeg har lige skiftet harddisken på den, fordi den og strømforsyningen, for den gik nemlig i stykker. Jeg har været lidt imponeret over så lang tid, som hardwaren egentlig holder på det her, for det er virkelig gammel single core motherboard, der sidder i. Så men, lad os få den monteret og sat tingene op. Ja, velkommen i maskinrummet. Det er jo så her, alle computerne står til view, og vores master computer her til at styre hele flysimuleringen. Men jeg skal have den sidste computer ind på den side, så jeg skal lige have den her lidt ud. Sådan er det, når man bygger en campingvogn, så har man ikke uendelig mængde plads. Sådan der. Og det her, det er faktisk luftkanaler, der kommer op og blæser kold luft ind i computeren her på bagsiden. Så skal vi bare lige have den sidste ind igen her. Sådan der. Der har vi faktisk en lille stopklods her tilfælde, at der skal et eller andet, når vi kører med campingvognen, så bliver det helt holdt på plads. Sådan. Nu har jeg noget strømforsyning sat til. Og netværk. Og skærmen. Det her, det er til visuelt de første 5 her. Og det er det, piloten ser ud af vinduet. Vi skal lige have en USB-kabel i her. Så 5'eren, det var den, der var der. Sådan. Den her, den skal også have et netværkskabel. Sådan. Ja, så skal vi lige have lavet et nyt kabel til, fordi vi skal have ført vores VGA-signal ned bagi sammen med en USB. Så det vil vi gøre nu. Ja, som du kan se, så har vi fået gang i simulatoren. Den kører på APU lige i øjeblikket, så lad os gå ned og kigge hernede i den her ende hernede og se, hvad der sker. Nu får vi lidt sol ind den vej her, så er lidt, der bliver overbelyst, men det går nok. Så skal vi se, nu er jeg inde i Flight Simulator, så jeg kan trykke F9. Så håber jeg at komme ud. Se, der kommer vi ud i navigatoren noget. Prøv at se, så skal vi ind og se, hvor er vi henne. Vi er i Aalborg. Så vi holder der nu. Så nu har jeg egentlig en mulighed for at følge flyet hele tiden hernede bagfra. Det vil sige, at vi kan faktisk sætte en person hernede og guide flyet rundt til C-station hernede. Så her fra vil man kunne kommunikere med piloterne, og så kunne man dirigere dem, hvor man vil have den anden, til en ILS-landing i Aalborg eller andet sted. Så det er det, der lige er gang i lige nu her i simulatoren. Så men, lad os prøve at få den ud at flyve MD-80'erne, og så se, om vi ikke kan trække den rundt i landet hernede.